Hej og velkommen til 18 nyhederne her på Knivs News. I længere tid har Sankt Knuds Gymnasium i Odense på Fyn har udadtil virket som et snopgymnasium. Det har i hvert fald været de fordomme, som vi har mødt, når vi har læst om det. I dag sætter vi fokus på enten at bekræfte eller afkræfte den fordom, som har været omkring gymnasiet. Og derfor så vil vi gerne stille om til vores reporter, Rasmus Holm, som snakker med en elev fra 1. G på Sankt Knuds Gymnasium. Jeg står her på Sankt Knuds Gymnasium sammen med Kim, som går i 1. V. Kim, synes du, dit gymnasium er snobbet? Ja, grunden er, at jeg kommer her med min egen personlighed, og det kan godt være, at den er lidt anderledes, men de vil bare ikke åbne sig. Det er ligesom, om der er sådan et stort hierarki, og det er sådan, når jeg prøver at bidrage med noget, så gider de overhovedet ikke tale imod, fordi at de åbenbart ikke vil lære noget nyt. Men jeg kan tydeligt mærke hierarkiet, og at folk de virker snobbet, når de ikke sådan gider at lukke op på noget nyt. Tak. Nu vil jeg gerne byde velkommen til Agnes fra 1. T. Agnes, hvad synes du om dit gymnasium? Jamen altså, jeg synes, det er et super godt gymnasie, og jeg synes overhovedet ikke, at der er et hierarki, og altså, jeg synes, alle er rigtig, rigtig søde, og altså, Kim, han er jo bare mærkelig, altså, og så er det jo klart, at vi gider sidde med ham, altså, og jeg synes, det er fair, at der er siddepladser og sådan noget, så altså, helt ærligt, jeg kan ikke se det. Nej, det var fra Sankt Knuds Gymnasium tilbage til studiet. Ja, som vi kan høre, så er der forskellige meninger og synsvinkler på det der emne omkring de her fordomme omkring mobning på Knuds Gymnasium. Men vi har fået indtrykket af, vi har også snakket med nogle forskellige lærere, så er der forskellige grupper og forskellige personer på det her gymnasium. Og der vil helt sikkert også være nogle venner til dig og nogen, som passer til dig. Og det er bare med at springe på. Og herfra vil vi bare sige farvel og tak og på gensyn i morgen. God jul! God jul!